Jeg hedder Ella, Og jeg hedder Alberte. og vi er Wildlife Reporter for Verdensnaturfonden, og vi er i Skotland for at sætte fokus på plastikforurening. Yes. I dag der vågnede vi rigtig tidligt, fordi vi skulle lave et radiointerview hjem til Danmark. Og så var vejret en lille smule drillende, og tidevandet det fungerede ikke rigtigt, så vi ændrede vores planer. Så i stedet for at tage på harekspedition, så mødte vi altså den her tyske marineforsker Lotti, og hun fortalte os en hel masse om the basking shark og altså konsekvenserne af vores plastikforurening. Ja, og det var helt vildt spændende at snakke med hende, og enormt oplysende. Hun var i gang med at skrive sin master degree i, hvordan basking sharksene opfører sig simpelthen. Og hun kunne fortælle en masse, også nogle ret rørende personlige historier om, hvordan de nogle gange simpelthen havde fisket plastik fra næsen på nogle af de her hajer, ikke? Og hvordan man stadigvæk kunne se ar, selvom det var flere år siden. Det var rimelig ret hæftigt at høre, ja. Men efter vi havde slet med den her forsker her, så hoppede vi svømmedragterne igen, og så sejlede vi 20 minutter til det her lille skotske paradis, hvor vi fik lov til at svømme de her sæler og svømme snorklet rundt. Ja, der var vejret heldigvis klaret lidt op, så det var helt vildt utroligt smukt derude, og vi snorkede rundt i cirka en time, og vi så simpelthen en masse fedt marint liv. Men da vi så var gået i land igen og var gået op ad en lille, helt uberørt strand egentlig, der stødte vi så alligevel lige på noget plastik og noget nylonsnor. Ja. Og det var bare helt vildt at tænke på, at man kan stå der midt ude i ingenting i noget af det mest naturskønne, man nok overhovedet kan forestille sig. Og så finder man plastik. Præcis, og det tror jeg bare virkelig viser omfanget af den her problemstilling, fordi det menneskelige aftryk er bare efterhånden alle steder. Ja. Og det var så forfærdeligt at se, og selvfølgelig samlede vi det op, men bare den følelse af at stå der og egentlig skulle kunne se uberørt natur, og så er det bare ikke alligevel. Så vi håber, at vi når vi skal på harekspedition i morgen, ikke støder på noget af det her plastikaffald, for det det er forfærdeligt at se, for at være ærlig. Altså, både for dyrene, men også for naturen generelt. Ja, så det har også bare givet lidt motivation for at kæmpe endnu hårdere for, at det selvfølgelig skal stoppes.